Hey, er det ikke jeg for kort hævn, eller kunne vi ikke? Stop. Hey, er I klar til det? Hey, er I helt sikker på, at I ikke vil? Journalist, mand! Jeg har så endelig fået kommet i kontakt med Kort Hævn, som har lovet at give et eksklusivt interview direkte fra deres koncert. I kommer fra Helsingør. Hvad sker der nu, der er Kort Hævn, men findes der andre punkbands i Helsingør? Det er ikke et eneste punkband, findes der. Hvordan kom I på navnet Kort Hævn? Han har givet til os en skæbensvanger oktobernat. Vi var begge to klatret toppen af Sinai-bjerget op for at finde de sidste dele af Noahs Ark. Derfra ser vi så en brændende busk, så vi slukker den. Og så kom vi bare til at tænke på... Nej, det er så 14 dage efter, sidder vi i øvelokalet. Og vi Svalbard. Men så dagen efter, der sidder vi så... I vores øvelokale og starter et band. Og vi bliver så enige om, at vi startede i starten, havde vi tænkt os, jeg havde tænkt mig, at vi skulle hedde Tordentvillingerne. Det gad Jonathan ikke, så jeg bad ham om at finde på noget bedre, og det kunne han ikke. Så endte vi med at skrive 10 ord hver på en telefon, og så rullede vi nogle terninger, og så blev det til Kort Hævn. I har en sang, der hedder Russisk Salat. Ja. Hvad har mayonnaise og rødbede med punkrock at gøre? Alt. Alt, altså. Nu punkrock er jo blevet meget vegansk og sådan noget i den stil, men man kan jo også godt få vegansk mayo. Men hvad handler sangen ellers om? Det handler primært om politik. Det er det, vi gerne vil vise med vores musik. Så derfor har vi utrolig politiske sange. Ja. Vi har en sang om internetsikkerhed. Pas på derude, børn. Og vi har en sang om faren ved at køre for hurtigt på knaller. Ja. Og så også udenrigspolitik har vi rundet med sangen Russisk Salat, som er en man kan nærmest kalde det et potpourri over forskellige udenrigspolitiske spørgsmål, der er... I forhold til Sovjetunionen. Ja, og hele Krim-sagen og alt det her. Jeg vil sige, at det har været en fornøjelse for dig. Og jeg er ikke mere at sige. Væk! Hold dig! Ha' en gul bil! Stop, er det ikke med dig, mand? TV!